Vi skal levere lidt af snack til, man skal spise, inden man skal have nyhedsbilledet. Og der har vi valgt Skagenskæg. Skagenskæg kommer selvfølgelig fra Skagen. Det tager 14 måneder at lave smagen. Vi er ikke for hurtigt heroppe. Men lad os så sige, at de 14 måneder, det betyder også en hel masse for smagen. Den får lov til at udvikle sig. Og når vi har lavet skænken, den er 14 måneder gammel, så bliver den røget til sidst ganske let. Og man får også lidt røgsmag. Vi synes selv, den smager rigtig godt. Så jeg håber, at I bliver tilfreds med den. Det er jeg selv. Jeg vil sige, og sige, at det er god. Og det er god.